Endnu et år er gået, og der er kun få timer tilbage af 2018. Når vi skriver et nyt årstal, bliver vores bekymringer ikke slettet. I det forløbende år har vi med angst og forfærdelse set til, mens vores rettigheder og vilkår er blevet indskrænket, mens vi er blevet yderligere marginaliseret. Som hendes majestæt, dronning Margrethe, sagde i sin nytårstale i 2016, da hun talte til danskerne og mennesker på flugt. De har fået fast grund under fødderne og føler sig hjemme i Danmark. De er blevet en del af vores fællesskab. Og hun fortsatte. Det er der, hvor de bliver til vi. Og dem bliver til os. Danskerne. Vi dansker. Hvorefter hun afsluttede med. Hvad er det at være dansk? Har vi brug for at være danske? Har nationalitet overhovedet betydning i det moderne, industrialiserede verdens samfund? Sikkert spørgsmål at stille. Vi er flygtet fra krig, død og udlæggelse. Og det har ikke været nemt at falde til i et fremmed land. Det har krævet hårdt arbejde, god vilje og et åbent sind. Og vi er omstillingsparate. Vi vil gerne bygge brug, en fremtid og bidrage. Vi har lært, at vi ikke skal lade os af frygt. For livet skal gå videre. Vi vil være standhaftige og holde mødet oppe. Et tak skal det lyde til alle dem, som går en indsats for vores sikkerhed og som kæmper for vores rettigheder. Dem, som har mødt os med engagement og omsorg. Dem, som altid er parat og er med til, at vi kan holde livets glæden oppe for glæde vi vil vi ikke slippe. Af hjertet tak. På livets vej går det op og ned. Men vigtigst er det, at vi har de mennesker, som står os nær. Der ved vi om nogen, som mennesker på flogt. For lige præcis dem, som står os nær, er ofte spredt for alle vinde eller borte. Afsavn er af vores nye livsvilkår. Min hilsen. Godt til alle med knuste og hele hjerter. Må det nye år bringe håb, glæde og mere samlingskraft for os alle sammen. Må det lykkelige stunder blive flest, og lade smuds i udfordringerne med fortrystning og ligevær. Godt nytår, godt 2019.